Vi skal prøve at se lidt nærmere på cirkelbevægelser. En cirkelbevægelse, det er hvis man har et centralt punkt her, hvor man så har en partikel, der bevæger sig udenom. Det kan for eksempel være en partikel, der starter med at være det her punkt, og så bevæger sig i den her retning, og så bliver ved med at have den samme afstand ind til midten. Så godt som jeg nu kan tegne det. Så beskriver man den her bevægelse ud fra nogle få størrelser. Vi har radius. Radius af bevægelsen. Den betegner vi i R. Og den bliver målt i meter. Og radius, det er afstanden fra partiklen og så ned til det punkt, den roterer omkring. Så har vi en vinkelhastighed. Den har tegnet omega og har en enhed på 1 over sekund. Vinkelhastigheden er lidt svær at tegne ind, fordi den siger noget om, hvor hurtigt partiklen flytter sig på et givet tidspunkt. Vi har også en periferihastighed. Og det er den hastighed, partiklen bevæger sig med, hvis man bare lige ser på et kort øjeblik, hvor den er på vej hen. Og det er en normal hastighed, i at den bliver målt i meter per sekund. Og så til sidst, så har vi også en acceleration. Som vi traditionelt betegner A, og som har enheden meter per sekund i anden. Så de fire størrelser her, det er forskellige måder at beskrive en cirkelbevægelse på. Og det er sådan, at kender man to af størrelserne, så kan resten bestemmes, ud fra dem. Og jeg vil lige i første omgang sige, hvordan man kan finde ud af, hvordan tingene hænger sammen. Og hvilken retning de forskellige virker. Men det gør vi lige ved først at lave en parameterfremstilling af cirkelbevægelsen. Og i parameterfremstillingen, der tager jeg udgangspunkt i radius og vinkelhastighed. Så hvis jeg har et eller andet punkt her, det kan jeg vælge at lægge i 0,0 af mit koordinatsystem, og så vil jeg beskrive, hvordan en partikel bevæger sig rundt omkring det her punkt. For god ordens skyld, så vil jeg gerne have den kørt den anden vej. Det passer nemlig bedre med de former, jeg har tænkt mig at skrive op. Så kan man skrive, at x-koordinaten, den overhænger af radius gange med cosinus til vinkelhastigheden gange t. Så siger man, eller så fortæller det her, hvordan x-koordinaten ændres over tid. Tilsvarende kan man gøre med y-koordinaten, hvor det så er gange sinus til omega gange t. Og taster man det ind og viser i Mathematica eller et andet program, jamen så kan man ved at øge tiden, så kan man se, at partiklen ligger her og fiser rundt omkring det punkt, vi gerne vil have den rotere om. Og man kan også gå ind og måle, at den her afstand er den rigtige. Den måde, man kan finde afstanden på, det er noget så simpelt som ved at bruge Pythagoras til at sige, jamen, hvad er x-værdien til et vilkårligt tidspunkt i anden plus y-værdien til samme tidspunkt, også i anden. Jeg smider lige nogle flere parenteser på, så vi ved, i hvilken rækkefølge vi gør det. Og den her størrelse,
det giver, det er afstanden fra midten og så ud til partiklen. Det er også den størrelse, vi kender som radius. Hvis vi så vil prøve at se på, jamen hvad er hastigheden? Jeg skriver lige positionen herovre. Så kan vi finde hastigheden ud fra positionen ved at differentiere den. Så hastigheden i x-retningen, det er den størrelse, der hedder x-mærke af t, hvor jeg så skal tage den første afledte af formlen herop. R er en konstant, så den rører bare ned, og så skal vi differentiere cosinus med hensyn til t, eller cosinus er omega gange t med hensyn til t, og det gør, at vi får en faktor omega ned foran, så det bliver noget med r omega, og når vi differentierer cosinus, så bliver den til minus sinus, så der bliver et minus ud foran, og så har vi sinus. Vi har omega og t, der står tilbage her. Så langt, så godt. Og så har vi, at eller vi skal gøre det samme for y. Så y mærke af t, det er også lige med r gange omega. Og så skal vi differentiere sinus, det bliver til cosinus og omega t. Så langt, så godt. Så kan vi prøve at beregne størrelsen af den her, eller længden af den her, hvis man kan sige det her, størrelsen af hastigheden. Igen ved hjælp af Pythagoras, så vi ser x mærke af t, den størrelse vil vi gerne have i anden, plus y mærke af t, den vil vi også gerne have i anden. Og indsætter man de her størrelser, det kan jeg egentlig godt lige prøve at gøre, så ender man med at få kvadratroden af, så har vi x mærke i anden, det er alt hvad der står herover i anden, så minus r i anden gange omega i anden gange sinus til omega gange t i anden. Så noget med r i anden, omega i anden, det der minus det går ud med sig selv, så har vi sinus omega t, det i anden, plus r i anden, omega i anden, cosinus til omega t. Også hjemme. Sådan der. Og regner man lidt videre på det, så kan man tage r og omega udenfor. Og så ender man med sinus hjemme. Plus cosinus. Også hjemme. Og hvis man kender sin trigonometri, så ved man, at den her størrelse altid er 1. Nogle kalder den idiotreglen. Og så har man, at størrelsen af hastigheden er givet ved r gange v, eller r gange omega. Så har vi en relation mellem de her fire størrelser, vi startede med. Det kan være, at vi lige skal prøve at samle dem her op. Vi har, at hastigheden, eller størrelsen på hastigheden, er lige med r gange omega. Så den kan være god at tage til udgangspunkt i. Så kan vi gøre egentlig præcis det samme, hvor vi så bare siger accelerationen. Og den gør vi lige det bedst. Ja. Det er så der, hvor vi har x dobbeltmærke af t. Og for at beregne den, jamen så skal vi tage x mærke og differentiere den en gang til. R er en konstant, minus omega er også en konstant, så det bliver bare stående. Så er sinus omega gange t. Når vi differentierer sinus, får vi cosinus. Så vi ender med at have r omega i anden, cosinus, jeg glemte det der minus var før, omega gange t. Og tilsvarende for y dobbeltmærke, så får jeg minus r omega i anden og sinus til omega gange t. Og jeg kan igen lave samme nummer og prøve at finde ud af, hvad er størrelsen af den her. Så x mærke af t til den størrelse i anden plus y dobbeltmærke af t også i anden. Og det må være størrelsen af accelerationen. Og regner jeg det her ud, så får jeg igen, jamen, sinus og cosinus, det bliver stående tilbage, og jeg kan tage r og omega i anden ud foran. Så den ender med at have størrelsen r omega i anden. Så det er en anden sammenhæng,
mellem de her størrelser. Så vi har, at accelerationen med r omega i anden. Og så er vi allerede nu på vej til at egentlig have nogle ret fine relationer mellem dem her. Det vi så kan prøve, det er, at vi kan tage en af de her størrelser og smide ud, og så se, jamen, hvordan kan vi erstatte den i den anden formel. Og de ting, der giver mening at smide ud, det her er de størrelser, der er i begge de to udtryk, det vil sige r eller omega. Og ja, det er næsten lettest at smide r og omega ud i den øverste, så vi kan prøve to ting. Så hvis vi prøver at isolere r, så har vi, at den bliver v delt med omega. Og tager vi den her størrelse og sætter ind i formlen for neden, så får vi, at a skal være lige med r omega. Undskyld. At a skal være v delt med omega gange med omega i anden. Altså a er lige v delt med undskyld, v gange omega. Så det er også en relation, man kan bruge. Jeg vil sige, det er meget sjældent, at jeg har brugt den, hvis jeg overhovedet har brugt den. Men den anden relation, vi kommer til at se på nu, den er måske lidt mere interessant. Der isolerer man omega, hvor den er så v delt med r. Og så indsætter man omega i formlen for acceleration, og så får man, at accelerationen skal være lig med r, og så har vi v i anden delt med r i anden. Så kan r'erne gå ud med hinanden, og så ender vi med at have accelerationen lig med v i anden delt med r. Det er så den sidste af de her sammenhænge, som kan være interessant at have fat i. Så v i anden delt med r. Og grunden til, at jeg siger, at det er den sidste af dem, der er interessant at have, det er, at i alle de her, der er der tre forskellige variable, og da vi har fire forskellige variable at vælge mellem, og vi skal vælge tre af dem for at kunne lave en sammenhæng, så kan det gøres på fire måder, og det er så de fire måder, vi har herover. Der kan man selvfølgelig flytte lidt rundt på dem, sådan at de står på en eller anden ensartet måde. Hvis vi ville, kunne vi tage det sidste udtryk fra accelerationen, flytte r over på den anden side, sådan at vi har a gange r skal være lige med v i anden. Men altså, de indeholder jo præcis samme form for information, så det giver ikke en ny relation. Det er bare en anden måde at skrive det eksisterende på. Men de her ting kan være rigtig gode, når man skal regne på cirkelbevægelser. Og skal man have en idé om, hvilken retning de her ting peger, så tegner vi lige det ind her. Retning af hastighed og acceleration. Hvis vi har en cirkelbevægelse omkring det punkt hernede, vi har en partikel, der fik jeg valgt en sort farve, den er ikke så god her, der bevæger sig i den her retning, så vil hastighedsvektoren, den vil være den her retning. Det er den der størrelse v, vi ser på. Og accelerationen, den vil være ind mod centrum. Sådan der. Og det er noget, der er kendetegnet ved en cirkelbevægelse. Hvis accelerationen altid peger ind mod det center, man roterer om, eller er vinkelret på hastigheden og altid har samme størrelse, så vil man få en cirkelbevægelse. Og har man en cirkelbevægelse, så kan man tage fat i de formler, der er listet op her, og bruge dem til at beskrive cirkelbevægelsen med.